damer og herrer, vi er i Sønderborg. Og hvorfor vi er i Sønderborg, det skal nok komme tilbage til. Men nu skal det lige handle om mig. En lille status. Der er gået 3 uger og en dag, siden jeg blev opereret. Og alting det kører. Vi kommer stille og roligt tilbage. Jeg laver mine passive bevægelser. Jeg går mig nede ved min fys, Pernille, som giver mig noget laser. Vi prøver at gøre alt det, vi kan, for at vi ligesom heler så hurtigt som muligt. Jeg synes faktisk, det går ret stærkt. Jeg er også tilbage på arbejde, så jeg er nede og have klienter. Så det er en sjov historie. Jeg skulle have fjernet mine agraffer, eller klamper, som det hedder. Det så du, Mathias. Var det lækkert, eller? Nej, det var ikke så lækkert. Det sjove er, at jeg har tid ved min praktiserende læge, og så har jeg en kammerat, der også er læge. Han finder ud af, at jeg skal have dem her fjernet, så siger han, så kan jeg ikke bare lige komme op og fjerne dem op i lejligheden. Så tænker jeg, det var da meget mere hjemligt og hyggeligt. Åh, det var mærkeligt. Så han kommer lige op og klipper det op og får dem klaret. Der var lige en heroppe, der lige sad lidt godt fast, men det fik vi klaret. Jeg synes faktisk, det er et ganske pænt arv. Det er sådan lidt status. Der er sket noget mere. Hvad fanden er sket mere? Jeg klipper lige ud af det. Nej, det var sgu det. Jeg husker faktisk det hele. Det var lige en opdatering for mig. Det skal ikke handle så meget om mig i dag. Det skal faktisk handle om DFNA. Det er derfor, vi er i Sønderborg, som nogen nok havde luret. Jeg har 2 atleter, og jeg har på mest professionel vis sørget for, at Mathias har fået et pressefotokort, så han kan komme ind. What the hell? Vi har også Christian med. Så, bottom line er, I skal alle sammen med backstage. Hvordan får man atleter gået klar? Der sker altid en masse sjove ting backstage, ting der ikke var, man tænkte, det skulle ske. Og det skal I med til. Vi skal have hele turen fra atleterne, de ligger dernede nu her. De har så fået makeup på. Det er 2 piger. De er blevet kappet op her de sidste 3-4 dage. Så skal de bare have det sidste skud op mod scenen her med kulhydrater og salt. Vi har begge 2 Maria, så det er ret nok for mig. Så kan det ikke gå helt galt. Vi har en bikini pige til at starte med. En bodybuilding pige til at starte. Ret vildt. Der er kun 3 i den klasse. Så har vi senere en bikini pige. Så skal vi gå backstage? Life I've barely spoken. Your words have been so broken. I've been under your hypnosis. Why did I sip that potion? I'm so done with holy ghosting. My birth it is an omen. Her har vi Heindorf. Han formåede at veje 4 kilo lavere end han havde behov for. Ja. Jeg stod på hans prep, så vi ramte den lige sådan det skulle. Nej, det gør ikke. Og der er fyldt sal. Rettelse. Der bliver fyldt sal. Hvad sagde du? Kom, mand. Pas varmen, ikke? Ja. Hun sidder herinde, og der sidder alle mulige mennesker, så de får lige lidt fred. Godt, vi finder lige den anden. Ja, du kender faktisk mange med. Ja. Ja. Der var en atlet her. Må jeg se din... Det dufter af toast. Sidste år havde jeg 5 atleter. Jeg har 2 i år. Så det er... Vi skal bare hygge os, ja, så går lidt på ros her, så det var lige, det er yoga Lars her. Jeg står lige og siger mig røven, det er sådan, det plejer. Så det er dejligt. Ja, vi mødte hinanden engang i en elevator. Vil du fortælle den historie? Ja, det var faktisk en fed film, vi havde der. Ja. Jeg kommer faktisk ind, jeg har fået en ny lejlighed, og jeg finder så ud af, at jeg bor i samme kompleks som selveste Peter Bensen. Og der sker så det, at jeg møder Peter her i elevatoren, og at han kender ikke mig, jeg kender ham. Jeg siger så til Peter, Peter, jeg skulle vinde med det, du... Jeg undskylder, jeg bare lige så fat ved dig hele tiden, eller hilser på dig, men det er fordi, jeg kender dig fra YouTube af. Det oplever jeg faktisk ret ofte. Det gør jeg egentlig ikke, men det var det eneste, jeg kunne sige. Nå, altså. Man skulle næsten tro, det var iscenesat, det her med, at der lige sker nogle uventede ting og så videre. Men der sker faktisk det, at den ene atlet, hun har en spraytan tid kl. 11:30. Og det er nok lige til øllet. Der er noget stand-up, der går på kl. 12, og hun skal på før det. Så nu skal jeg og fedt for Johnny, som står for forfanet herinde. Og se om vi kan rykke tiden til kl. 11 eller kvart 11. Jeg kender Johnny. Vi har Maria Bang fra Norge. Oh, yes. Det der sker, det er, at jeg skal lige rykke Marias tid. Og så sker der noget endnu vigtigere, og det er, at du skal have en cookie. Åh, I'm a cookie monster. Du har levet af 1500 kalorier eller sådan noget i 5 måneder, 6 måneder? 1500 kalorier hver dag, og jeg har haft underskud på 500-1000 kalorier hver dag i 5 måneder. Den sidste uge har været så hårdt. Men husk, du har betalt for det. Ja. Så hard work pays off. Det er altså noget af det sidste, der lige kommer på damerne. Også egentlig også mændene. Men især damerne, ikke? De her ting, der kommer her omkring. Du får tjene en cookie.
Ah. Værsgo. Tusind tak. Ja, selv tak. Du er fandme fortjent. Ja, jeg tror, vi skal. Ja. Hey, mate. Ja, du kommer bare. Du kommer bare. Okay. Godt at se dig. Godt at se dig. Hvad har du med? Ja. Rabatkode. Fedt. Ej, det er fedt lavet. Så jeg står på balkonen på et eller andet tidspunkt. Ja, så kaster du bare. Jeg kan godt give hende en cheeseburger også. Jo. Du hører jo godt, hvad jeg står og siger, ikke? Du får cheeseburger, du får lidt fritter, og du får en rigtig Coca-Cola. Ja. Ingen krammer, men vi kan lige hurtigt kigge ind her. Der er okay stemning. Okay, vi sådan rotere. Ja, så en norsk med at brede det her. Lovely by Lea, er det rigtigt? Ja, hvis du gerne bikini, så er det hende, du kører fat i. Maria. Er det godt, Maria? Hold den, hold den. Er det godt, Maria? Hold med. Maria, hun fik en tredje plads ud af tre. Jeg havde lige en placering højere, men vi må se scorekartet. Hun kommer ud nu her. Skal hun have nogle cookies, for det fortjener hun. Tak. Jeg havde en placering højere end det der. Ja, det havde jeg. Ja. Ja, ikke tredje plads. Jeg havde på en anden plads. Vi må se, hvad de siger, dommer. Der kan være nogle ting i placeringerne, jo, der kunne være skarpere. Ja, men jo, altså det er jo føles i hvert fald godt at have gjort det. Det ligner, du synes, det føles godt. Jeg har lært så meget. Ja. Så, ja. Vi er ved at være ved vejs ende i dag. Maria og Maria, de er sendt ud af døren. Maria Jensen, hun skulle til grænsen og have kajepølse, kan jeg forklare. Man har nogle sjove cravings her sidst. Nu går vi ind og ser Emil Ryberg. Tror, han går på at tage en medalje. Han er rimelig skarp, vil jeg sige. Så fedt, I så med. Og håber, I, det var sjovt lige for jer lige få et indblik i backstage. Næste gang, så handler det selvfølgelig mere om mig igen. Så det er tilbage, hvad han rammer, ikke? Nej, okay, vi lukker her. Jeg har ikke... Hej.